Use the brute in different matches. Oh my god. Og den er der 6 dage i den mission, så jeg kan godt finde tid, inden den forsvinder, de der brutes. Men de forsvinder nok heller ikke, fordi det er en del af hele sæsonen på en eller anden måde. Men jeg håber bare, at de bliver gevaldigt nerfed. Altså 1000 HP, det er alt for meget. 500. Det kunne være, at det var mere på plads. Med passen, eller hvad man vil sige. Jeg synes i hvert fald, det er voldsomt. Og så stemmer de missiler, og de skal også nerfes. Shotgun, den gør ingenting. Missilerne, de skal i hvert fald halveres også, så de kan skyde så mange. Eller man... Sådan... Hastigheden, de kommer på, de skal... Sådan... Reduceres, hvis man kan sige det, sådan at de ikke... Man har mulighed for at bygge dem af, for det kan man ikke. Du kan ikke bygge dem af. Godt død, hvis de kommer mod dig. Så bringer man en sniper, super. Så gider du ikke mere. Må du lade mig prøve at snipe mig. Jeg ved, hvad jeg vil sige overhovedet, inden jeg bliver afbrudt. Det kan jeg ikke huske. Jeg ved, med det, at de skal i hvert fald reduceres, sådan, hvor hurtigt de skyder. De der missiler der. Det er alt for voldsomt, at man ikke engang kan bygge dem af. Så går jeg snart ved igen. Super. Lad dig være med at skyde efter mig. Is the robot at is right there? Du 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 du. Lad det være. Nok. Jamen, det er ikke min skyld, at det, altså, det her er spillet. Det er ikke mig, der har gjort noget med det. Da-da-da-da-da-da-da. Jamen, det han gjorde, det han gjorde godt mod den. Fordi han... Ja, det gjorde det godt, men alligevel har han ikke engang skadet den helt ned, fordi... Ja. Den har alt for meget liv. Men det kan ikke, hvis det liv, jeg ved ikke hvorfor. Ja, sorry mate, men det er jo ikke min skyld, det er spillet det her. Jeg forstår ikke, hvorfor det ikke mistede liv, når han snipede mig. Det forstår jeg ikke helt. What? Hvordan er det ikke? Hvordan dodger han alle mine traps? Måske ikke det smarteste måde at gøre det, men jeg tænker, jeg vil gerne lige trap ham. Han har flere tøjs til mig. Det er fint. Hvor er de henne? En han var der. Og den anden. Ah, han sidder der. Ui! Det var altså lige virkelig det. Det kunne jeg bare se. Smule mod ham, men der. Ej, det er lidt uheldigt. Der må vi gøre sådan en dag i stedet for. Ej, det er så lidt uheldigt. Det der for... Ej, det no-scope, det kunne være så godt. Det var lige det siden af ham. Ej, det er uheldigt. Okay, der kan man ikke ramme ham, eller hvad? Det vidste jeg ikke. Jeg rammer ham ikke engang eneste gang der. What the heck? Han skader mig igen. Nå, det er fordi man sidder. Kan jeg lære lige så stille med en robot der? Der jeg lige rammer ingenting overhovedet. Det er lige gået rigtig galt faktisk. De her boogie bombs. Altså virker de overhovedet på dem, de der robotter? Jeg er ikke helt sikker på det faktisk. For jeg synes, jeg ramte nogle på lige i går, men der skete ikke en skid.
har jeg ligesom misset alle mulige andre skud, det lidt heller. Super. Så hvordan er I pisse i live, det er ikke klar umiddelbart. Men det tager vi med. Vi er overhovedet inde der. Det kan i hvert fald ondt det der, det kan jeg fortælle dig. Så jeg skjolder ham der. Sidste skud. Ryk dig, mate. Det var det ondt. Åh, fuck, der er is. Super. Nu kan jeg bevæge mig og drikke samtidig, det er super. Åh, fuck. Ah! Nej, hvor lige havde han tilbage. Okay, det var rigtig... Okay, den er 39. Ej, det er forfærdeligt at kæmpe dernede. Jeg kan begynde at kigge op jo, så jeg kan ikke se, hvornår jeg var på isen, og hvornår jeg ikke var. Når jeg var på isen, så skyrte jeg ud i stormen, og så... det er ærgerligt. Thank you. Åh, en del. Ej, jeg vil sådan ikke sætte trappen. Okay, jeg ville ikke, hvad jeg tænkte, jeg skulle gøre det. Jeg skulle bare gå derind. Ikke noget, jeg har selvfølgelig shockwaves, men det er ikke noget, jeg kom sådan vanvittigt langt med. Åh, så chill out. Lad lige med at ramme mig igen, tak. Kan du... Oh my god. Hvad er det, han rammer mig med, det her? Og sådan han. Der. Så må du da lade være med det der. Så her der er der sådan et tegn på, at Lazy Links kommer tilbage. For det er den der golfklub skilt der. Der var der før. Det er også lidt spændende. Har jeg et bøvel? Har jeg et launchpad? Okay. Og så er der en masse andre. Det der mærkelige hus med sådan nogle træer i, der er hernede, som jeg så, som jeg kan tænke, hvad fanden er det? Det er et hensyn til Moisty, selvfølgelig. Og så er der heroppe et eller andet sted. Eller der, eller sådan noget. Der er sådan en lille... hvad hedder sådan? Sådan en lille mini-biograf. Hvis man skal forestille det, det var ved Risky. Og så er der så også nogle flere. Noget med... Ui. Jeg ved ikke, om der er noget med normale Greasy, eller fanden. Der var et eller andet også. Det er lidt spændende, hvad der kommer til at ske. Han tager B-hop-turen. Getting in. 12. Okay, super. Vi tager rigtig mange skud. Ej, der mistede jeg også rigtig. Ej, det er dumt. Men hvorfor er det? Det kan jeg altid mærke til, når man dør. Hvorfor er det, at bannerne, de ser sådan der ud hver eneste gang? Det ser virkelig spøjst ud. Og det er ikke bare noget, jeg begyndte at snakke om, fordi at det er jo rigtig dårligt, og så skal vi lige glemme alt om det. At jeg missede sådan 5-6 ude i... Det, yes, super. Det var det egentlig så. Det klipper vi fra. Ja, nej, det gør jeg nok ikke. Men, nej, det var dårligt. Her er der en. Og hans virkel. Ah, han døde der. Okay, super. Okay, super. Han stræder mig to gange, mens jeg... Oh my god. Okay, han er måske ikke sådan en body, eller hvad?
Der kan man ikke sætte den før. Hvorfor kunne ikke sætte en trap ovenpå? Ej, okay, det er dårligt det der. Jeg sidder bare og spanker en trap, for der sker ingenting. Og så kommer man på bagvæggen. Hvorfor er der rammer ingenting? Hvad? Ja. Jeg ved åbenbart ikke, hvad jeg laver i dag. Jeg synes, jeg rammer rent dumt. Jeg har 3 grønne tags. Vi tager nogle match til mig. Der er ramt af sådan noget. Og rykker han til kræfter ved mig. Jeg ved, men så gør han ingenting heller. Og der er en her også, fuck. Hvorfor er der mange mennesker over det hele? Åh, kæmpe bot ham der. Han er bare fuld HP. Og jeg ramte ingenting. Eller det gjorde jeg. Ja, det er dårligt. Så er man tilbage. Holdt shiften landing. Åh, solen er faktisk med mig. Det er fint. Der har været folk der. Okay, super. Okay. Og det kan sejne storm det der. Hvordan er du ikke død? Jeg vil gå op ad bakken på grund. Oh my god, jeg hader det her spil lige nu. Han er jeg ved ikke, hvor meget HP han har. Han har 11 HP. Jeg kan ikke gå op, fordi det er op ad en bak, så kan jeg ikke dodge den trap der. Jeg hader det spil. Nu er det robotter, der driver, nu er det bare spillet. Startede godt med et win, og så er det bare gået ned og bakke lige siden. Og så, jeg føler ikke, at jeg har spillet dårligt, det der irriterende. Det er sådan en dumme måde, jeg døde på. Jeg blev sniped i sådan en third party i et game. Og så nu dør jeg på den der måde, fordi jeg ikke kan gå op ad en bakke. Og jeg føler bare, der er mange dumme ting. Jeg ved også selv, at jeg fucker op, det ved jeg også godt. Men der, det synes jeg bare, det var dumt. Altså, det, ja. Det er mere held end forstand, fordi altså, et andet sted, der kunne jeg jo dodge den der trap. Men det kunne jeg ikke på en dum bak. Så det er jo, hvad det er. Men ja. Jeg fik da trods alt solo ind, og en anden plads, og en masse chokes. Yes, super! Sådan er det. Ja, hvis du kunne lide den her video, så må jeg gerne smide den et like. Og eventuelt abonnere på kanalen, og så ses vi bare næste gang. Og så skal jeg lige finde emoten, hvor er den henne? Jeg kan aldrig finde den, jeg burde lave den som favorit. Hej!